arbejdskraften skal flytte sig derover, hvor de gode idéer er, hvor de entreprenante sjæle er. Kompetenceniveauet blandt medarbejdere, det kommer alt sammen fra den uddannelsesinvestering, vi giver hinanden. Ofte peger pilen på ringe institutioner, korruption. Philip Schrøder, du er professor i økonomi på Aarhus Universitet. Hvordan har dansk økonomi det egentlig her efter den sidste bølge af covid-19? Kigger vi på nøgletallene, så ser det faktisk godt ud. Vi har en arbejdsmarked, der er rødglødende, hvilket kan allerede blive et problem igen. Vi har nogle rigtig gode tal på det, som forbrugertilliden er. Så på overfladen ser det rigtig, rigtig stærkt ud. Men når det er sagt, så er der også nogle ubetalte regninger et sted i baggrunden. Vi ved faktisk ikke, hvordan normalen bliver. Hvad sker der, når alle de virksomheder, der stadig har momslån, begynder at skulle tilbagebetale? Hvad sker der med vores rejsemønster, med vores lyst til at deltage i store konferencer, internationale messer? Så er der en ny normal, som vi slet ikke har set, hvordan den ser ud, og som vi først lærer om i løbet af 2022. Så der ligger nogle regninger derude, og der ligger nogle nye forbrugsmønstre, som vi skal vende os til. Vi har jo også brugt en masse penge på hjælpepakker. Ved vi noget om, hvad det har betydet for vores produktivitet, for virksomhedernes konkurrenceevne? Grundprincippet i hjælpepakkerne har været, at jeg bevarer den industristruktur, jeg har. Sådan set, da pressemødet er der, og corona rammer, vil jeg gerne bevare de virksomheder, jeg har, og de medarbejdere, der er i virksomheder. Derfor har jeg både haft lønkompensation til medarbejderne igennem virksomheder, og jeg har haft støtteordninger til virksomheder. Så det var rigtig godt, så jeg havde stadigvæk en play-knap, når corona er slut. Men i det øjeblik, jeg har det forlænget den her pause-knap, fordi jeg fastfryser en struktur, så lukker jeg for industridynamikken. Og det vil sige, at vi reducerer den selektion, der er naturlig i markedsøkonomi, og det er den, der egentlig gør os rig. Det er, at gode idéer kan komme til overfladen, og dårlige idéer bliver udkonkurreret. Med hjælpepakkerne har jeg slukket for denne konkurrencemekanisme, og derfor er jeg lige pludselig en situation, hvor jeg for eksempel har for få konkurser. Vi har et konkursefterslæb i dansk økonomi formodentligt, som vi først skal indhente i løbet af de næste par måneder eller år. Og i den sammenhæng ser du egentlig konkurser som noget positivt, fordi det er en naturlig selektion, som holder os skarpe, som holder konkurrenceevnen skarp. Helt afgjort. Altså det, vi skal huske på, at i en hvilken som helst CVR-nummer, der eksisterer, og der kommer unge mennesker eller ældre mennesker og ligger deres arbejdstimer, så gælder det om, at de skal være ansat i en virksomhed, der kan konvertere deres hænder og hjerners arbejde i noget værdifuldt output. Når jeg dukker op i et lavproduktiv eller en elendig driven virksomhed uden smarte maskiner og uden gode patenter, så spilder jeg mine timer. Så den virksomhed skal egentlig forsvinde, og arbejdskraften skal flytte sig derover, hvor de gode idéer er, hvor de entreprenante sjæle er, hvor vi kan booste vores velstandsniveau i sidste ende. Philip Schrøder, hvad vil du sige er afgørende for vores konkurrenceevne og produktivitet i det her land? Meget afgørende er, at vi har en velfungerende marked i Danmark. Så det vil sige, at nye idéer kan komme op. Det har både at gøre lidt med vilkårene for iværksætteri, men også for vækst af eksisterende virksomheder. Og det betyder, at vi skal have en marked, hvor der ikke er monopolmagt, hvor enkelte virksomheder kan dominere. Og i det øjeblik, du har det her, den her spilleplade, der er fair, retfærdigt, jamen så ved vi, at gode idéer kan komme op, og så er hovedingrediensen til at skabe den her environment. Det er faktisk uddannelse. Det er den forskning, der ligger i bag produkterne, bag serviceydelser. Det er kompetenceniveauet blandt medarbejdere. Det kommer alt sammen fra den uddannelsesinvestering, vi giver hinanden i en samfund som det danske. Så uddannelse og stærk konkurrenceevne og konkurrencemyndigheder. Men hvad med sådan noget som et ordentligt retssystem, gode rammevilkår, fastlagte skattesatser og alt sådan noget? Betyder det også noget? Ja, det er en velkendt fænomen, at hvis man kigger på lande, der på papiret skulle være rige, fordi de har mange råstoffer, eller ligger strategisk og geopolitisk godt, at de alligevel kan være i sådan en fælde, hvor de fortsat er fattige, der har lav indkomst. Og det ofte peger pilen på ringe institutioner, korruption, fravær af pressefrihed, de her type elementer, der faktisk direkte linker til, at en økonomi, først et land og bagefter en økonomi, ikke kan performe til det fulde potentiale, den ellers har. Og der har vi i Danmark den omvendte situation. Vi har en tradition for høj tillidsniveau, velfungerende institutioner, forholdsvis effektive offentlige sektor også, der bidrager til at skabe de her rammebetingelser. Ellers kan virksomheden ikke performe, ellers kan økonomien ikke performe.